you feel good? Yeah, I bet you do. Ich bin heute Fremdschär, schütze was der Kopf fährt. I am your host. Leave your troubles outside. So, life is disappointing, huh? But get it, in here, life is beautiful. The girls are beautiful. Even the orchestra is beautiful. And now, presenting the Cabaret Girls. Vi skal nok finde en scene, hvor vi alle kan være med i. Både med platfødder og dårlig dansetrin. Jeg tror bare, vi skal lede lidt videre. Jeg vil godt lede lidt videre med dine dårlige dansetrin.
Gentlemen, open your text to page 22 of the introduction. Mr. Perry, will you read aloud the opening paragraph of the preface entitled Understanding Poetry? Understanding Poetry by Dr. J. Evans Pritchett, Ph.D. To fully understand poetry, we must first be fluent with its meter, rhyme, and figures of speech. Then if the poem stroke perfection is plotted along the horizontal of the graph, and its importance is plotted on the vertical, then calculating the total area of the poem yields the measure of its greatness. A Shakespearean sonnet would score high both horizontally and vertically, yielding a massive total area, thereby revealing the poem to be truly great. As your ability to evaluate poems in this matter grows, so will your enjoyment and understanding of poetry. Excrement. That's what I think of Mr. Pritchett. We're not laying pipes, we're talking about poetry. How can you describe poetry like American Bandstand? Well, I like Byron, I give him a 42, but I can't dance to it. And I want you to rip out that page. Go on, rip it out. Rip it out! Thank you, Mr. Dalton. Gentlemen, tell you what, don't just rip out that page, rip out the entire introduction. I want it gone, leave nothing of it, we'll perforate it, put it on a roll. It's not the Bible, you're not going to know this. Be gone, Dr. J. Evans Pritchett, Ph.D. I want to hear nothing but ripping of Mr. Pritchett. What the hell is going on here? I'm not hearing enough rips. Mr. Keating, Mr. McAllister, I'm sorry, I didn't know you were here. I am. So you are. Excuse me. Keep hearing, gentlemen, this is a battle, a war, and the casualties could be a very heart and soul. Armies of academics going forward, measuring poetry. No, we will not have that here. From now on, you will learn to think for yourselves again. You will learn to savor words and language. Now, see that look at Mr. Pitt's eye. Like 19th century literature has nothing to do with going to business or medical school. Right? Maybe. Perhaps, Mr. Hopkins, you agree with him. Yes, we should simply study our Mr. Pritchett and learn our rhyme and meter and go quietly about the business of achieving other ambitions. I have a secret for you. Huddle up. Huddle up. We do not read and write poetry because it's cute. We read and write poetry because we are members of the human race. And the human race is one filled with passion. Medicine, law, business, engineering, these are noble pursuits, necessary to sustain life. But poetry, beauty, romance, love, these are what we stay alive for. To quote from Whitman, "O me, O life, of the questions of these recurring, of the endless trains of the faithless, of cities filled with the foolish, what good amid these, O me, O life?" Answer, that you are here, that life exists and identity, that the powerful play goes on and you may contribute a verse. That the powerful play goes on and you may contribute a verse. What will your verse be? Class dismissed. Det var den bedste skoletime, jeg nogensinde har haft. Det var mega fedt. Jeg elsker det her budskab om at leve nuet. Og det her med, at industrien og love, det er ikke det,
det vi lever for, men det vi lever af, og det er lavet af et enormt samfund. Og også mennesker. Vi lever for kærlighed, og vi lever for passion og for poesien. Jeg vidste ikke, at skolen kunne være så fedt. Sådan, ja. Det der, det råd du altså lige selv op, ikke også? Ja, jeg er i gang. Simpelthen passe podcast eller travlt. Så skal du lave det her igen og igen. Okay, nu skal jeg være færdig. Nej. Hvad er nu det der? Oh, here we go again. Here we go again. Okay. Hvad sker der, Stacy? De kommer i nat. I nat? Hvem siger det? Jeg har lige talt med dem ude på Nørrebro. De lyder på strømmeradioen. Den er god nok, de kommer i nat. Det bliver det helt store panserland.
Hvad? Hvad sker der? Det er strisserne, de kommer sgu i nat, du. Pis, jeg er skide træt. Jeg har bare glædet mig til at sove længe i morgen. Hvad skal det nu betyde? Kan du forstå det, mand? Nej, det kniver lidt. Hold da kæft, det er det hele handler om. Det er det, vi skal slås for, ikke? Jo, jeg er sgu nok i dag eller vejen. Hvem er de to der? Det er den der. Han er blinkestær. Du prøver med butikken, smidt ud på den. Den anden derovre, det er hans kammerat. Ja, det er fint nok, men altså, hvad fanden laver de her? Det er samtidig også det, jeg ikke noget sted at bo. Ej, men kunne de nu ikke tage at blive sendt på et hjem eller sådan? Jamen, det strømmer det. De kommer i nat. Ja, men altså, så lad os da stå sammen, ikke? Lad os give de skideregler en varm velkomst. Ja. Jeg barrikaderer mig. Vi må slå fra os. Ja, og giver dem nogen på hovedet. Vi kan også få dem ud på Nørrebro til at komme og hjælpe os. De har sagt, at vi bare springe. De har det hele. De har søm og bredder og rebstier og hakker til brudsten op med. De har en kæmpe lærer af gamle murbrokker og maling. De har prøvet det hele før. Og de kan det hele. Og jeg ved, hvordan man laver motorcocktails. Hvad? Gør du? Ja, jeg ved det fra min onkel. Vi slog os mod tyskerne under krigen. Det er let nok. Vi skal bare bruge en flok tomme flasker, lidt benzin, stormtandstikker og tape. Nej, vi skal bruge tjære. Det er meget vigtigt. Der skal tjære benzinen, ellers klipper det ikke rigtigt. Nej, det skal klæbe til huden og tøjet lidt ligesom napalm. Så hold da op, Arnold. Så kan vi få sådan både røv og ører ud af strømmerne. Arnold, for helvede, blander du udenom? Det var meget. Vil du også vise til skideri, vi vil slås? Er vi ret til vores liv? Ja, så til, hvis ikke du tør. slap nu af. Arnold, hvad er det, du vil? Hvad er det egentlig, vi vil? Jo, vi vil men så bare gerne have et sted at bo. Vi vil lov til at være i fred. Vi er gået på ballade, vel? Vi er pæne, ordentlige, ganske almindelige mennesker. Og dem er politiet til for at beskytte, ikke til at sætte på gaden. Det er det, vi skal vise dem, når de kommer. Derfor går jeg ind til mig selv, lukker min dør, vander mine blomster og sætter mig til at vente. Hvis de vil have mig ud, så vil de bære mig ud. Hold nu kæft, du tror sgu da ikke selv på det bis, gør du? Jamen for fanden, vi kan da ikke bare sidde og glo. Vi kan da ikke bare lade dem tage os. Nej, fandme nej, jeg barrikaderer mig. Jeg er med. Ja, vi må da gøre noget, mand. Håber vi får i morgen med. Sikke et drama. Se nogle typer. Men tænk nogle bad boys fra 80'erne med den måde, de kæmper for retten til et hjem og et sted at høre til. Ej, hvad står på lyset?
Woody. Du er den bedste sheriff i byen. Jeg håber, at Andy får en Mrs. Potato her. Pas på alle sammen. Andy kommer. Den bedste gave nogensinde. Jeg kommer igen. Was seid ihr jetzt da gewesen? Kom ind, snak med. Hvad svarer Mit rumskib! Hvor dumt. Det vil tage uger at reparere. Buzz Lightyear Space Log. Rumdato 4072. Jeg er styrtet ned på en sær planet. Mit rumskib må blive ramt af et meteor, som har vækket mig fra min hypersøvn. Terrænet har virket sådan lidt ustabilt. Jeg får ingen meldinger på, om jeg kan trække vejret her. Og jeg ser ingen tegn på intelligent liv. Halløj! Undskyld du. Mit navn det er Woody. Og det her, det er Andys soveværelse. Og den lokale ordensvagt, det er godt, du er kommet. Mit navn er Buzz Lightyear Space Ranger. Jeg er støttet ned på jeres planet ved et uheld, der skal bruge tid og hjælp til at reparere mit rumskib. Pas på! Kender du de væsener? Ja, det var Andys legetøj. Nu vel. Kom frem. Jeg er Buzz Lightyear Space Ranger. Jeg kommer med fred. Jeg er glad for
Jo tak. Hvad kan den komme der? Sej! Hvor kommer den fra? Singapore. Hong Kong! Så noget kan Woody også. Den lyder bare som en gammel blækdåse. Forstå! Ikke tage en bog med, når man læser aktiv. Får du ikke nogen læser, Woody? Hold nu op. Det er ikke engang en laser, den har. Det er jo bare en lampe, der blinker. Du er bare misundelig. Du er en lille makrel. Så kan du være vild med dig. Kan du lære mig det der? Jo tak, jo tak. Og tak for jeres varme velkomst. Klap nu i! Bare vent. I morgen, så er det alt sammen det samme igen. I morgen er jeg Andys yndlingslegetøj igen. Giv plads. Vi skal fikse nogle skib. Hør her, Buzz Lightyear. Andy, han er min, og du må ikke tage ham fra mig. Hvad snakker du om? Hvor er den universale isolation? Tror du seriøst på det der rumhalløj? Tror du virkelig, at du er en Space Ranger? Sig mig, er du ude på at lægge dig ud med Star Command? Når du vil have det på den barske måde, hva'? Det vil du ikke engang prøve på, cowboy. Nå ikke, Karl Smart. Luften her er ikke giftig. Er du helt sindssyg? Man tager ikke astronaut af. Du er et legetøj! Du er en sørgelig og ynkelig lille mand, og jeg har ondt af dig. Sig nu stedet. Nå. Se, et rumvæsen! Hvor? Mor, har du set min Buzz Lightyear? Nej, bare tag et andet stykke med. Okay. Den uduelige cowboy. Jeg er nødt til at fikse videre på nogle skib. Hallo, Buzz Lightyear! Kom ind, Buzz Lightyear! Her er Star Command! Buzz Lightyear, kan du høre mig? Buzz Lightyear her! Jeg hører dig klart og tydeligt. Buzz Lightyear, planeten Jorden har brug for din hjælp! Jeg kommer! Buzz Lightyear, verdens sejeste superhelt! Du er verdens sejeste legetøj! Buzz har det hele! Håndleds kommunikator! Her er Buzz Lightyear! Radarbevægelser! Blinkende laserlys! Digital lydstemme-simulator! En farlig mission! I Øllerum! En farlig mission! I Øllerum! Og allerbedst! Mega science space mission! Sikke flyvende legetøj! Buzz Lightyear actionfigurer kan du få os overalt i galaksen! Buzz Lightyear! Spørg efter Buzz Lightyear actionfigurer i den nærmeste legetøjsforretning. Jeg har bare et legetøj. Er der noget galt? Du er nødt til at gå ind til Buzz. Han er lidt nedtrykt. Okay. Hey, Buzz Lightyear. Jeg er ikke en Buzz Lightyear. Jeg er ikke nogen Space Ranger. Jeg har bare et legetøj. Der er ikke noget galt med at være et legetøj. Faktisk er det en fantastisk ting at være et legetøj. Hvad mener du? Der er ikke nogen glæde i bare at være et legetøj. Der er en kæmpe glæde i at være et legetøj. Og du er da Andys yndlingslegetøj. Du er Buzz Lightyear. Et hvert legetøj, jeg kender, vil give sit højere batteri bare for at være dig. Du er meget sejere end sådan en gammel, slatten cowboy som mig. Måske har du ret i. Men jeg er ikke Andys yndlingslegetøj.
det er, at du skulle se Andy hver gang du ikke er her. Han savner dig bare hver gang. Altså, bare prøv at kigge under din støvle. Samme vej. Du har en ven i mig. Du har en ven i mig. Du har en ven i mig. Vi er ikke i legetøj mere. Du kan godt stoppe det der. Nå, men måske var det ikke rigtig vores scene, den her. Men vi lærte da noget om venskab. Ja, det er rigtigt. Og man lever faktisk længere med gode venner. Min studie viser faktisk, at med et godt netværk, så styrker det ens helbred og immunforsvar. Det er også med til at nedsætte risikoen for kronisk stress, og med gode venner, så styrkes identitet og for selvsikkerhed. Jeg har selv haft ret meget selvtillid faktisk. Ja, det har jeg. Min mor sagde også altid, at jeg var den sociale af os tre. Jeg har ligesom altid haft flere venner end begge jer to. Det er faktisk ikke nemt nogle gange at være den alle ligesom søger i venskaber. Det kan faktisk godt være lidt belastende, fordi alle ligesom vil komme til mig. Jeg har ligesom altid haft den naturlige evne til at drage folk til mig, kan man sige. Både lærerne og vikarerne og det med telefonen, også helt på børnehaven faktisk. Ja, det var ikke engang, altså, det er ikke noget, jeg ligesom har lært. Jeg føler, at det er noget, jeg er blevet født med, på en eller anden måde. For eksempel min veninde Agnes, hende kender jeg helt tilbage fra børnehaven. Og Agnes, hun vidste ligesom godt, at det var mig i relationen, der ligesom trak folk til. Det var til mig, der valgte, hvor vi skulle sidde i kantinen, og mig, der valgte ligesom, hvad vi skulle lave i frikvartererne og sådan noget. Jeg tror, der er nogen, der ligesom kan lære at få den her evne, jeg har født med, men det er nok ikke alle. For eksempel min søster Ravne, hun lærte det ligesom aldrig rigtigt. Nej. Det kan man godt mærke på hende også. Hvis jeg lægger mærke til, at jeg bare kender. Så jeg måske lige for siden, at du skal underholde nogle andre af os. Jeg har jo ret. Nå, du har bare ærlig. Masser af det. Må jeg have lov til at bede om jeres opmærksomhed? Det er en stor ære for mig at være toastmaster i aften, hvor familien Klingenfeldt Hansen med sædvanlig overdådighed byder til selskab. Ja. Der er nogle spilleregler. De fleste af jer, I kender dem godt. Om lidt så holder Helge en tale. Så går vi til bordet, spiser, holder tale, spiser igen, holder tale igen. Og så spiser vi videre. Så er der hurtigt gået 5 timer. Og så begynder det at blive sjovt. Så er det nemlig tid til den store finale.
Men så sker det pudsigt, at så går vi alle sammen i seng. Og først der begynder det at blive rigtig sjovt. Mit navn er Helmut von Sachs. Jeg startede som opvasker på en af Helges restauranter, og i dag er jeg bestyrer. Det er kun Helge, jeg har at takke for det. Til dem af jer, der ikke kender mig, ich bin aus Deutschland, Köln, Ruhr, die Stahlwerke. Også Helge er et stahlværk. Still going strong. Helge, mein Freund, mein dänischer Vater. Ordet er dit. Ja. Jeg er så glad for at se jer alle på denne dag. Nu er det at fylde 60 jo ikke noget stort. Det føles stadigvæk som i går, at vi i de sidste forhandlinger for dette magværdige og enestående sted fandt på plads. Og dog er det alligevel snart 30 år siden, at den lille familie stod forventningsfuld på trapperne. Og for dem har jeg kun sagt min hustru Else, Helene, Michael og tvillingerne. Tvillingerne. Vi var så fulde af forhåbninger og øjnene fulde af liv. Ja. Nå, jeg står her og håber på, at vi alle sammen må få en helt fantastisk fest alle sammen. Og lad os nu spise. Luften er ikke, hvad det plejer at være. Nej, der ligger på siderne. Ja, nogle gamle børn. Tak, far. Det er sejt valg. Jo, Mark. Hvad med den, hvorfor? Hvad er det nu, du hedder, min pige? Jeg hedder Mette. M-E-T-T-E. Mette. Ja? Nå, ja. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, ja. Altså, jeg har også tænkt mig at sige nogle ord her til aften. Men det er nok ikke noget for sådan nogle småpiger som mig. Nej. Nej, det skal nok finde mig en farfar. Hvad sidder du sådan og mukker for, Ben? I min familie vil vi have glade gæster. Ej, det var en varm tur, det var det. Jeg bliver så deprimeret af at tænke på det. Du har sgu da aircondition i bilen, din knold. Ja, man bliver så tør i munden, og det er ubehageligt. Ja, skal man bare have noget at drikke. Ikke også, Mette? Ikke også, Mette? Dejlig hummersuppe. De har laksesuppe. Ja, det smager godt, synes. Ja, tomatsuppe. Ja. Det er laksesuppe. Nå. Ja. Klokken er lidt i 7, og jeg vil gerne udbringe den første skål. Det er jo min pligt som den næste søn, ikke sandt, herr Toastmaster? Ja, genau. Men inden da vil jeg gerne holde en lille tale om min kære far. Skrevet 2. Du kan helt selv vælge. Den ene er gul, den anden er grøn. Den ene er gul, den anden er grøn. Det er vældig gule kort. Ja. Jo. Jeg vælger den grønne. Den grønne, ja, det er et interessant valg. Det er en slags sandhedstale, og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Jeg var jo ganske lille, da vi flyttede her til godset. Og jeg tror roligt, jeg tør sige, at det var en ny tid, der mødte os. Vi havde alt den plads, vi kunne forestille os. Og al den ballade på al den plads, vi kunne lave. Dengang var der restaurant her, hvor vi sidder og spiser. Og jeg kan tydeligt huske, hvor mange gange min søster Linda, som nu er død, og jeg, vi legede herinde. Og jeg kan huske, hvor mange gange hun havde puttet noget i maden, uden at gæsterne så det. Og så sad vi i vores skjul. Og så begyndte Linda altid at grine. Og hun havde jo det mest smittende og hjertelige grin, man kunne forestille sig.
Og der gik ikke meget mere end 2 sekunder. Så fandt de os. Så opdagede de os. Men der skete aldrig noget. Nej. Det, der viste sig at skulle være meget værre, det var, når far skulle i bad. Jeg ved, vi kan huske det, at far altid skulle i bad. Når han skulle det, så tog han Linda og mig med på sit kontor. Der var lige noget, han skulle ordne først. Så låste han døren, trak gardinerne for og tændte lyset. Fint skulle det jo være. Så tog han skjorten af, sine bukser, og så skulle vi gøre det samme. Og så lagde han os på den grønne briks, som nu er smidt ud, og voldtog os. Udnyttede os seksuelt. Havde sex med sin kære små. Her for et par måneder siden, da Linda døde, gik det op for mig, at Helge var en meget vanlig mand, så tit som han gik i bad. Det ville jeg dele med resten af min familie. Det var jo både sommer, vinter, forår, efterår, aften, morgen. Og ja, det skal de da have at vide, min familie, tænkte jeg. Helge er en meget vanlig mand. Og vi er jo samlet her i dag for at fejre Helge på 50 års fødselsdag. Der er nogen, der kan. Tænk sig at kunne leve sådan et langt liv og se sine børn vokse op. Og for Michaels vedkommende, børnebørn. Nå, men nok om det. Du kan ikke komme for at høre mig tale resten af natten. Vi er kommet fra at fejre Helge på 50-årsdag. Så det synes jeg, vi alle sammen skal gøre. Så tak for de mange gode år. Tillykke med det. Ja, nej. Ja, lad os få noget i glasene. Kom nu. Få noget i glasene. Så Christian, du var jo den første, men nu er der også Victor til at sige et par ord. Ja. Så Else, du har jo fødselsdag i dag. Det er Helge. Ja, hvad siger han? Ja, han siger, at det er Helge, der har fødselsdag. Nå ja, det var også rigtigt. Så Helge, du har fødselsdag, min dreng. Og du er jo ved at være en stor dreng. Og det er jo rigtig godt. Så kan du godt tåle at høre en historie fra de 7 herrer. Ja, du kan så. Det er godt, farfar. Ja, så... Men Helge var en ung knejt, da han kom til mig og sagde, at han havde problemer med damerne. Ja, han havde det rigtigt. Undskyld farfar, jeg er så ked af at afbryde din tale. Jeg vil bare lige sige, at jeg håber virkelig ikke, at der var nogen af jer, der tog det, som Christian sagde, alvorligt. Han er min bror, og jeg holder virkelig meget af ham. Jeg elsker ham, men det som Christian sagde, det var selvfølgelig ikke rigtigt. Det skulle jeg vel nok være den første til at lyde, ikke? Jo, så undskyld igen. Hvorfor jeg afbrød din tale? Det var fordi, jeg fik sådan en chok. Undskyld. Ja. Så. Men Helge var jo fødselsdag, min dreng. Og det er jo dejligt. Så godt nu ved at være en stor dreng. Ja, du rejser. Ja. Så efter din gode gamle far. Så du kan jo godt tåle at høre en historie fra de 7 herrer. Ja. Det var da godt nok ikke lige så hyggeligt, som vi troede, det ville være. Nej, hold da op. Så foretrækker jeg faktisk de kedelige fester derhjemme. Så er vi i hvert fald enige. Lad os komme videre. Det er for meget. Lad os komme videre. Det er vigtigt at komme videre. Ja, videre.
sender alle dine skidkaller over til mig, det gør de, ja. Og hvordan så det med de økonomiske situationer? Jo, kan det da være med at flæfle rundt med pengene? Ja, det er jo mine penge. Ja, det er sjovt, de siger det. Det er ikke noget, de har arvet. Sir, Miss Hawkins og hendes søn står udenfor. På denne tid af aftenen. De sagde, det var vigtigt. Det er jo resonerende folk, så lovligt. Godt, så lad dem komme. Skal jeg vide, hvad de vil? Jo, jeg har vel nok en anelse, men lad os da høre. Velkommen, gode folk. Hvilken bid bøger har ført jer herop? Godsejeren må undskylde, det trænger os klogt så sent. Men rimelig havde han straks måtte vise til doktoren. Og hvad er så det? Vi fik besøg af den døde kaptajns skibskammerater. Ja. Og de var slet ikke interesserede i kaptajns penge. De var kun interesserede i at finde... At finde hvad, Jim? At finde det her. En gammel las? Ja, men det må da have betydning. Da de der råbte og skreg, og var lige ved at skille hele krogen ad, bare for at få fat i det. Kaptajn Flint? Skort? Leipzig, hvad er det, de siger? Bare nu ikke som sådan modig, Trilovni. Kender de overhovedet noget til denne... Flint? Kender til ham. Ja, må ikke. Ja, han var den mest blodtørstige sørøver, der nogensinde har sejlet på de 7 have. Sortskæg var det en svømmelsesbarn i sammenligning med Flint. Spanierne var så bange for ham, at selv de doktor ville være stolt over, at han var englænder. Ja, men min sympati for sørøver ligger nu på et meget lille sted. Ja, men han ligefrem sejlede i guld og ædelstene. Ja, hvis man kunne få fingrene i hans rigdom. Vi kunne leve sovløst resten af vores dage. Tillad mig at se kortet, Alderdommen. Værsgo, se om de kan tyde det. Ja, min sanden. Flints kort over Skatøen. Godsejeren skulle på den bagsiden. Der skulle så stå noget. Højt træ. Kikkertbjergets skulder. N-N-Ø. Streg til N. Skeletøen. Ø-S-Ø. Streg til Ø. Skatten. 10 fod syd for den sorte klippe med ansigtet. Underskrevet J. Flint. Ja, volapyk. Skriv for så, den så røven aldrig lært. Hold nu inde med deres kritik, doktor. Det her er jo mageløst. Dette kort vil føre os til lykkens kyst. I morgen tager jeg til Bristol. Om 3 uger. Nej. 2 uger. Nej. 10 dage vil jeg have fundet det bedste skib og høre den fineste besætning i hele England. Skibet, det vil jeg kalde Hispaniola. Og Jim, du skal være vores skibsdreng. Hvad skal jeg så? Jamen, det tror jeg nu ikke. Vær lige kun rolig, Miss Hawkins. Jeg skal sørge godt for drengen. Og når vi kommer hjem, kan de sende ham på den dyreste skole i England. Så er vi nemlig alle lige. Jamen, hvad nu, hvis der sker ham noget? Vi skal nok passe godt på ham. Og jeg betaler en opretter til kronen, mens Jim er væk. Hvad siger de så? Ja. Jamen, okay. Så giver jeg mig lykke til alle sammen. Mor. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal takke godsejeren. Tænk at få lov at komme ud og opleve eventyret. Ja, men det manglede da bare. Det var på grund af dig, at vi er i besiddelse af kortet. Og doktor. De tager overlov. Vi skal bruge en skibslæge. En sørejse kunne man da nok have lyst til, men mine klienter tvinger mig til Tvinger dem til at holde en lille ferie og sige ja. Jamen altså! Stop nu med jeres rock hele tiden. Altså, det bliver jo skønt, og vi kan slet ikke undvære en skibslæge. Jim skal jo være vores skibsdreng. Og jeg skal være admiral. Og tjenestefolkene skal jo også med, både Joyce, Gray, Hunter og Manson. Godset er jo reddet. Hvad siger de så, doktor? Så tager jeg dig med. Men lad mig sige dig en ting. Der er én mand, jeg er bange for her. Hvem er det? Nævn mig navnet på den hund.
dem triller over det. Mig? Ja, dem. De kan da umuligt holde munden lukket om, at det er os, der er i besiddelse af kortet nu. De er ikke de eneste, der ved noget om skatten. Dem, der overfaldt kronen, vil jo nødig give slip på det så nemt. Ikke et ord til nogen selv om, at det er os, der har kortet nu. Jeg skal være tavs som graven. Men kære godsejer, husk nu, at de lavere klassers pengeriskhed kan udfolde sig ganske uheldigt. De har jo som altid ret, doktor. Men nu begynder forberedelserne. Vi skal ud på vores livs eventyr på gensyn i Bristol. Jim, nu bliver du stille hjemme i krogen, når du rejser. Jeg vil savne dig. Jeg vil også savne dig, mor. Det tror jeg nu ikke. Du skal ud og opleve den store verden, mens jeg bare skal gå hjem og glo. Det må de ikke sige. Så bliver jeg hjemme. Tilgiv mig. Det var egoistisk sagt af mig. Det glæder mig, at du skal ud på et stort eventyr. Det mener jeg. Det er en rigtig chance. Men pas nu på dig selv, og husk at bede din aftenbøn hver eneste aften. Jeg skal nok love at bede aftenbøn. Præcis kl. 10. Hver eneste aften. Lev vel, mor. Jeg savner dig allerede. I lige måde, min dreng. Lykke på rejsen. Se hvor hun styrer stolt som en pave mod horisonten til solen går ned. Havenes hersker klædt som en kejser rører
Jeg skal ud 12 ender, Torgild. Alfred har aldrig set noget lignende, mand. 12 styk i et træk. Det er flot, det er det, Arne. Ja. Hvad bruger din taske? Ja, den har jeg fået. Og så gav han dig ikke vejret? Ja, vi byttede lige. Ved du hvad? Et jagtgevær. Det er der sikkert mange, der har herude. Så gemmer vi det bare væk, når der kommer kunder. Skal vi ikke sige det? Kunder? Der kommer kraftedeme ikke nogen kunder, Torgild. Hvad fanden har du egentlig regnet med? At du bare kunne åbne en restaurant midt ude i ingenting, og så vil kunderne komme rendende. Så du har for helvede netop valgt et sted, som ikke engang færre kan finde, mand. Under så. Under der er en lille en. Nej, tak, Torgild. Men hey, Torgild. Det skal du ikke være ked af. Nu laver jeg noget morgenmad. Har vi nogen æg? Hej, Arne. Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Jeg er blevet påske. Jeg ved jo godt, det er påske også. Men jeg havde tænkt, at vi måske lige i dag alle sammen kan opføre os som voksne mennesker. Ikke også? Det er dejligt. Nu er vi jo samlet alle sammen, næsten som en lille familie. Jamen, skal vi ikke køre? Hvad sagde du? Skal vi ikke køre sydpå? Kufferten er tom, Torgild. Og du skylder en månedsløn. Vi tager et par tankstationer på vejen til Barcelona. Kom nu, Torgild. Ej, det gør vi i kraftedeme ikke, mand. Jeg skal på jagt i morgen. Ja, det der med tankstationer, det er Stefan helt færdig med. Det kan jeg godt sige dig, det har vi totalt om også, Stefan. Er der for helvede ikke nogen, der vil kvæle det kvæle menneske? Hvad sker der for jer? Jeg er lige ned, mand. Kan du ikke huske, hvordan det var, det lige først kom? Skal vi ikke lave det sammen? Alle sammen. Og lære hinanden det der kender, ikke? Jamen altså, alt det I laver, det er jo at drikke og gå på jagt og se fjernsyn. Og så er det jo bare altså ikke nemt at lære dem at kende det. Hvad har du lyst til, Hanne? Vi kan lave præcis, hvad du har lyst til. Det var fordi, jeg fik simpelthen så lyst til at puste æg. Og puste æg, Stefan. Kunne det ikke være hyggeligt? Kunne det ikke det? Ja. Jeg har nogle æg her. Ja. Så kunne det blive sendt af. Kom du her, så kan vi godt snakke lidt sammen. Det er slet ikke svært, vel? Så har man bare lige et æg her. Sådan der. Så nu skal du lige kigge lidt på Torgild først. Så trækker man lige en lille hold her, og så lige en lille hold her. Og så puster man bare. Det er så godt. Så er det lige en puster. Jo, selvfølgelig. Hver påske, da vi var små, ikke også? Så hentede min far 40 æg ud ved hønsene, og vi puster, og vi puster til hver helt rød i hovedet. Det var simpelthen så hyggeligt, det kan jeg godt sige jer. Havde I også styr det ud? Jeg vil ikke lige koncentrere mig æble igen. Jeg gider ikke. Så kan jeg også godt. Nu har de andre pustet Torgild, så kan de det godt. Så nu ikke har lyst til det. Jo, de har de da. Kom da. Jeg skal nok. Ja. Jo, det er dejligt. Men der skal slet
Jo, det er trygt, ja. Nej, men jeg har da aldrig set nogen anden rolle. Jeg lige hjælpe dig, ikke også, Torkild? Ja. Hvor er du kraft op igen? Stefan, fjern lige, ikke? Kom bare lige ud. Ej, prøv at kigge på den her. Det er fandme en syg høn, der har lagt det æg. Hvor jeg synes, skal det skulle da helt ude. Ej, Torgild, det skal du bare glemme det der. Han slog mig, Stefan. Det var nu mere sådan en lille chat. Ikke du står det der, Stefan, han slår mig. Ja, det er nok. Vi kører. Kom, Stefan, vi så hjem. Han måske lige skulle sige farvel først. Du skal ikke noget som helst med. Hvad, så er det mig, eller det er dem, ikke også? Ja, du skal til at tage dig lidt sammen, ikke også, Stefan? Du skal til at være far. Ja. Men jeg vil også rigtig gerne. Jeg skal bare blive sådan lidt almindelig. Så jeg kan blive sådan fuldstændig almindelig. Som onkel John og Marianne og med ungerne med land i hovedet. Ved du hvad? Jo, Stefan, det er hvad du er. Nej, nej, der er ikke noget bare her. Du er en kujon, og det er slut, Stefan. Så kan jeg være, at du sidder en gang imellem. Men du er simpelthen en kujon. Jeg kører hjem. Nej. Hvordan kommer du hjem? Ja, jeg har da fundet herude, ikke også, Stefan? Han er snart nogen, der slår sig selv ihjel på det der. Det er tøj, han er. Det er tøj. Er det ikke sådan lidt besynderligt, vi ikke har fundet ud af, hvor vi hører til lige nu? Jo, det er det. Det er lidt som om, vi ikke passer i nogen fortælling nu. Men det her, der har vist nogen, der har hygget sig. Ej, det er jo pustet af. Hvor er det hyggeligt. Hygget sig, hvis man er 12-årig til en påskefrokost måske. Det er godt nok, at det er ikke nogen særlig pæne æg, de har pustet her. Er det her brød maling, eller er det blod? De skal vist bare væk herfra. Ud. I barndommens lange og dunkle nat, der brænder små blinkende lygter, som spor af vandringen efterladt, mens hjertet fryser og flygter. Han lyser din vild som en kærlighed, fortabt gennem tårerne dår, og alt hvad du siger elsket og led, har grænser som viljen sætter.
kan aldrig helt forstå dig. For dit liv har du lagt under lygternes skærm, og ingen skal side nå dig.
taget dem der af med fingrene. Selvfølgelig kunne du det, jeg har bare knækket 6 stykker på i hånden. Hold helt kæft, mand. De fælger ikke så meget som en ridse på sig. De er mindst 50 gram hver. Stykket. Hvad kan vi så få for dem her? Hvad fanden skal 4 splitter nye kronkapsler sådan en gammel, udbakket øse? Ja, det er sgu da en syg idé. Jeg skulle ikke selv kunne sælge den. Klokken 11 om aftenen. Seriøst, fed idé. Hvorfor er vi ikke bare stresserne nede på stationen, om de vil have den? Stresserne? De har sgu da ikke sådan nogle julegafler på deres biler. For satan, det er den øsen, der er skræmmet. Kom væk, smid nu af! Hvad? Den er sgu da knæk i! Hey, de fælger her! Så slap dig over af, vi passer jo bare på den. Hvad laver du sådan en russen spand, mand? Spand? Med syg hoved? Det er sgu da Grease Lightning, mand. Yeah, right. Det er lige, jeg tror, du skulle have tøser med. Hvad var det? Hvad? Der kommer nogen. Stresserne! Fordi kom så væk hurtigt! Hvorfor? Det er jo lige nu. Du er sgu da ej, mand. Du er sgu da nogen, der har en lejlighed. Væk! Det er sgu da bare 3 tøser. Ja. Hvad har I gang i? Leger gennemleg? Og hvad er det der? Det er bare Rizzo. Hvorfor kommer du først nu? Kalder du det der for en bil? Ja. Så ikke? Jo. Du skal omtrent lige så sej som en udhugget skolebus. Okay, fint. Hvis det svarer sådan der, så skrid. Så er vi tilbage til at tutte et nyt pyjama-show. Jeg kender mange kvinder, der vil gå med en 6-spørgsmål for at få en toiletdrømøse. Selvfølgelig gør du det. Hvad med mine? Kan de være der? For resten skal I ikke tage hjem og bringe. Forresten, Daddy. Jeg har lige forladt din lille veninde over hos Martin. Hun brækkede sig ud over hele huset. Hvem er det, du snakker om? Sandy Dabrowski. Den lille blommeejse, du ved. Hold kæft! Helt ærligt. Hvad tror I, det her det er? Gruppe 6. Smut med jer. Altså, vi skulle faktisk arbejde lidt på morgenen her. Så hvis du hellere vil lege med dine små fjumsede venner derovre, skat, så... Jamen, baby, du skulle nok på første tur. I den der? Jeg skulle da gå på pension længe før den skulle ud af garagen. Hvad snakker du om? Den skulle da frem en uge? Ja, til ophug. Vi ses, drenge. Jeg kommer over senere. Okay? Du kan prøve sig, om jeg er hjemme. Men vent! Du sagde, at den her ville blive klar med en uge. Så skal vi jo arbejde døgndrift. Og hvad fanden er der for en farve? Altså, hvad kalder du den? Diarrébrun? Styrelsersummen. Når den først har fået en gang lagt, og blevet trimmet ihjel, så kommer til at spænde sin lille mis. Yo, check it out, ladies and gentlemen. The one, the only, Grease Lightning. Well, this car is automatic, it's systematic, it's hydromatic. Well, it's the Grease Lightning! Oh,
i. Ja, men du siger ikke noget nu. Men jeg kan stadig høre den inde. Ja, det er nærmest ligesom et ekko. Venskabet, der holder. Selv når man bliver lagt væk, eller selv når man er bange for at blive glemt. At være for hinanden. Ikke fordi man skal, men fordi man ikke kan